steder, det er dig, der laver problemer nu. Nej, jeg siger til dig, sådan her er reglerne. Hvorfor gør det for ondt på dig? Hvorfor gør det for ondt på dig, at du sidder her? Hvad er det, der bliver truet? Bliver det islam truet, at jeg sidder her? Det hænger med min islam, eller hans islam, eller sådan er islam bare. Der er kvindeopdeling. Kvinde og mænd. Sådan er det bare. Der er en grund til, at vi har lavet en opdeling mellem stederne. Så må andre Hvem vil diskutere med dig? Så må I tage jeres 2 stole og sætte jer derop. Hvad? Så må I flytte, fordi folk de har ikke lyst til at sidde sammen med en kvinde. Så må de flytte sig. Nej, vi er flere her, du er linje, ikke også? Og du skal flytte nu. Skal vi stemme om det, eller hvad? Det jeg prøver at sige til dig stille og roligt. De skal lave det for. Okay, de skal ikke lade ballade ud af det. Hallo? De skal ikke lade ballade ud af det. Reglerne må klappe. De prøver at snakke fornuftigt til dig, så du skal efter. Reglerne må være klappe for. Jeg forstår ikke, hvorfor du vil lave problemer. Hvorfor kan det ikke bare være så enkelt? No, I will start this time. I will ask my det er et problem, som alle folk har. Det er Well, I thought it would be fitna for me to be here and look at her in front. I thought from behind det some er beautiful noget, som... woman. Altså, det You er don't hovedsageligt muslimer. Shaitan is never the Ja, det gør den. Det får du også vide alle andre steder, hvordan du skal opføre dig. Får du ikke at vide, hvordan du skal opføre dig, når du er på arbejde, når du er i skole, når du er nogle andre steder. Der er nogle klare regler, man overholder. Det er arrangørerne af det her event, der bestemmer reglerne. Han er ikke arrangør, men han har lov til at sige sin mening. Okay, han er lige været her og filmer med en kvindelig karate-kvinde, der skal komme og slå og choppe i stykker. Det ved du godt, at det er også. Er det løg? Have you just threatened her with a karate instructor? Jeg tror, altså... Is it funny? Wow, It's funny. It's better than the best move I've ever seen, but it's not supposed to be funny. But it's funny. Did you just threaten her with a karate? Det er ikke sjovt, det skal ikke være sjovt, men det har de bare gjort der, så jeg ved ikke, hvorfor de laver sådan en cirkus ud af Did you just threaten her with violence? Hvad siger du? Did you? Yeah. How much? Wow. 50 people, you're going to punch me. Are you going to punch me? Are you going to punch me? You're pitiful. Are you going to punch me? You're my witness. Are you going to punch me? You lie and you threat a woman. This is Islam for you? Is this Islam for you? Do you want to punch me? Do you feel proud of your brother? Punch me. Yeah. Do you feel proud of your brother? Shame on you. Shame on you. Cirkus. Shame on you. You can go there. Bye bye. And this is a public arrangement. And it's not a public arrangement. Yes, it is. Yes, it is. This is the organization. They arranged the meeting. Alex, kom her. Der er lige en, der har truet min kone med vold, med... Det er løgn. Det er løgn, det der. Det er løgn. Det er løgn. Det var ikke det, han sagde. Det er løgn. optaget det her. Ja, du optager det. Nu får jeg også kys og sådan noget. Vi har optaget det her. Ved du hvad? Hun har det lige. Hvor skal jeg slutte nu, eller hvad? Lad mig da bare optage. Det vil du ikke være sur. Det er ikke fordi det er noget med noget, men det er bare sådan der i forhold til islam, og det er ikke for at være... Det er diskrimination imod mig. Nu starter hun igen. Jeg er ligeglad at optage det. Jeg optager også, så har vi det samme. Det her, det går i en officiel klage på, at vi som arrangører tillader folk kommer herhen, inklusive dig, folk der kommer og turer. Det får I Der er lige været ind derovre og klage, og vi har optaget det. Jeg vil gerne se, at der er Det er ham her. Det er ham her. Han er lige truet, ham der står deroppe. Og han har måske kun optaget os. Jeg ved ikke hvorfor. Ja, jeg har allerede klippet ud. Jeg har klippet ud. Nej, det gør jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke. Hvad er det, du har kommet herover for så? Hvad er det, du har kommet herover for? Har der været et træk til mig? Jeg er glad for, at jeg ikke har fået valgt det derovre. Skal du det der? Okay. Langt ud.